Santa Sport. Så måtte det være et sted, hvor der var julemænd, der gik til gymnastik. Så vandt jeg en tur derned, og det var hårdt, men den var fed. Og jeg blev hooked, så nu er det slut med sprut og slik og smøger, for jeg begyndte at dyrke styrketræning ro. Og slapper af med at gå en tur på 18 huller og køre på den fede mountainbike med hjælp og blå trikot og ur med lyd for puls og fedt forbrændigsmåler. Action! Det er ikke mig, der sparer på energi. Action! Action! Det er 100% adrenalin. Ting er et aktivt fritidsliv og pumpen jern, men det er sgu federe, når jeg rigtig bruger kroppen. Hvis der er en væg, som nogen har kylet lerklumper på, så kan jeg ikke lade være at kravle op i toppen. Jeg skyder med farvearmo i min camouflagedragt og nytårsaftensbriller i en bedre kval. På ferier, der laver jeg kun ting, der kræver dødsforagt, som river rafting